Vi har bygget en rumraket, så vi kan komme op til månen og hente måneost. For alle ved jo, at månen er lavet af ost. Den var sat med god med dig, professor. En hver idiot ved sgu, at man ikke kan komme til månen. Der er måske også nogen, der skal ud og flyve i den, eller hvad? Selvfølgelig. Det er da derfor, I er her. Nu skal du dø, professor! For satan, der skal ikke med trus. Nej! Jeg vil ikke derhen igen! Jeg vil hjem! Det er en god plan, det her. Hvis I trækker vejret, så dør vi alle sammen. Hvad fanden er du der for nu? Du store vandbøffel. Det er, hvad man får ud af at stole på andre. Hold så din kæft og gå ombord. Nu kan det fandme være nok. Jeg skal kraftedeme ikke ud i rum med en sindssyg professor, der var op til månen og fattig i ost. Du må da være fuldstændig syg i hovedet. Fandme nej!